Hej! I denne videoen skal jeg fortælle dig, hvordan du registrerer dig online hos Herbalife, får status som distributør og køber produkter med rabat på selskabets netside. For at registrere dig, gå til den officielle netsiden myherbalife.com. Linken finder du i videobeskrivelsen. På hovedsiden klikker du på knappen Søg nu eller registrer dig online. I det nye vindue skriver du ind din unikke og gyldige e-postadresse, gentag den, lag et passord og gentag det. Disse oplysninger vil du trænge senere, så skriv dem ned. Klik på knappen Opret konto. På næste side vælger du, hvordan du ønsker at samarbejde med selskabet. Du kan gøre dig kendt med programmet for foretrukne kunder og distributører ved at klikke på knappen Find ud mere. Hvis du ønsker rabat på produkter til personlig brug, passer status som foretrukket kunde for dig. Hvis du planlægger at tjene penge på at sælge produkterne og bygge virksomhed med Herbalife, bør du vælge status som distributør. Lad os nu se på et eksempel på distributørprogrammet. Til højre klikker du på knappen Registrer dig som Herbalife distributør. I det nye vindue fylder du først ind sponsorens ID-nummer 79127666 og de 3 første bogstaverne i etternavnet, K'en. Deretter fylder du ind registreringsinformationen din, etternavn, fornavn, fødselsdato, pasoplysninger osv. Fyld så ind information om din bostedsadresse, postnummer og mobilnummer. Derefter bekræfter du e-postadressen din og gør dig kendt med informationen nedenfor. Efter at have læst informationen, krydser du af for samtykke til at modtage nyheder fra selskabet og behandling af personoplysninger. På spørgsmålet, om du har mere end 10.000 følgere i sociale medier, svarer du nej. Videre. På spørgsmålene om modtag af distributørsæt og tidligere samarbejde, svarer du nej. Afkrydsningsboksene er allerede valgt. På næste side laster du op en elektronisk kopi af legitimationen din og klikker Fortsæt. På næste side læser du Herbalifes guldstandardgaranti. Læs og kryds er nederst, for at du har gjort dig kendt med den. På næste side gør du dig kendt med vilkårene for Herbalifes distributørprogram, og krydser er nederst for, at du har læst informationen og bekræfter, at du godtager at deltage i programmet. Klik derefter Fortsæt. I det nye vindue ser du prisen og indholdet i Herbalife distributørsættet. Nederst vælger du, hvordan du ønsker at modtage sættet og leveringsmåden. Hvis registreringsadressen og bostedsadressen er forskellige, opgiver du en ny leveringsadresse og klikker Fortsæt. I det nye vindue ser du det totale beløbet og betalingsmåden. Nederst skriver du ind bankkortoplysningerne dine og klikker Betal. Gratulerer, du er nu en Herbalife distributør. På næste side ser du dit ID-nummer. Nederst finder du en knap for rask tilgang til din personlige konto. I kontoen kan du umiddelbart lægge ind en rabatteret bestilling og blive kendt med alt nødvendigt materiale. Du vil modtage en bekræftelses e-post med al nødvendig information til adressen, du opgav under registreringen. I fremtiden bruger du e-postadressen og passordet fra registreringen for at logge dig ind. Hvordan du lægger ind en online bestilling af Herbalife produkter finder du i en egen video. Tak for opmærksomheden.